Schmidt, du bliver dansk bronzevinder. Du førte lige ind til det sidste. Hvad er det for en følelse, du står med nu? Jeg er utrolig glad og utrolig stolt. Jeg troede egentlig på en top 5 og drømte om medaljen. Men så det egentlig også som lidt et realistisk mål. I og med, at det er et meget åbent DM, synes jeg. Men at det lykkedes, det er, at jeg er så glad. Du slår jo flere pro for en Jakob Fuglsang, som måske godt nok har været lidt syg, men alligevel, du fører jo faktisk indtil der er to, der mangler at komme i mål. Ja, det var sgu spændende at stå og vente, og man kan jo ikke lade være med at drømme og håbe lidt på, at det lykkes. Men skidt være med det. Jeg skal nok nå det. Det synes jeg er bevis af i dag. Og nu skal jeg lige sænke ind det her, for det er sgu egentlig lidt stort. Hvad er det, der er sket i løbet af den her sæson, du U23-mesterskab nu? Altså, det er jo store resultater, du lige pludselig henter ind. Ja, altså det er bare en ny mentalitet, og jeg kom videre fra min junior-mentalitet, og har ligesom lært, at der skal kæmpes, og selvom det gør ondt, så kan jeg godt køre stærkt, og det har jeg endelig fundet ud af med en masse mental træning, så... Ja, jeg rider lidt på en bølge med de her enkeltstarter, og det er bare at holde ved med det. Så det, du kort sagt siger, det er mere hovedet end benene, du har udviklet dig i år? Ja, begge dele. Altså, jeg har trænet meget mere, end jeg nogensinde har før med Morten Bennekov som træner, og vi har et rigtig, rigtig godt samarbejde, og tror på tingene, og ved, at jeg har niveau. Så en stor forøgelse på træningsbanen og en mental skarphed gør, at jeg har fundet niveau igen. Tak for det.